Godmorgen. Så lykkedes det. Jeg har simpelthen været lille. Men jeg har heller ikke sovet nat. Jeg faldt i søvn i går, da jeg så Netflix Tintin. Faldt jeg i søvn, og så stod jeg op. Kunne jeg ikke sove, så stod jeg op kl. 2. Og så prøvede jeg at sove igen kl. 5 om morgenen. Så er det lidt vågen siden da. Jeg tænkte på, at jeg lige ville en tur til Lidl og købe mere billig cola og saftevand. Og så var der sådan Anders Sandblad. Er der et Anders Sandblad med noget Lego på? Altså, hvis man skulle købe noget, der er noget værre, så er det sådan nogle her. Fordi det er sådan nogle specielle sæt. Små specielle sæt Lego. Der er jo folk, der samler på sådan nogle Lego der. De der små æsker Lego. De giver helt godnat mange penge for det. Det er noget med værdien på Lego æsker stiger mere end guld nærmest. Altså på gamle sådan Lego byggesæt. Der er alle mulige nørder og autister over hele verden, der samler på sådan noget Lego der. Så der køber de der sæt brugt på alle mulige steder der. Jeg skal lige have mine sko af her. Og min læsbrille på. Jeg fik så købt noget morgenbrød med. Det skal jeg huske hver gang. Og noget ægte skinke og noget ost. Morgenbrød og ægte skinke og ost skal jeg huske. Altså ægte skinke koster selvfølgelig mere penge end billige røde spejlpølser og sådan noget og rullepølser. Det er der ikke noget at gøre noget ved. Så jeg købte to forskellige skinker nu. Den her kostede 25 kroner. Altså det er rigtig skinke. Det er lufttørret 24 måneder. 4 gram, det er sådan lige overkant, men der er så ikke okay. Der er så 21% fedt i. Den her koster altså kun 15 kroner. Den er fint nok, så bare køb to af dem så. Der er så 70 gram. Der er så 15 gram fedt i. Bare køb to af dem til 15. Der er så også kun 70, men der er 80 i. Og så almindelig ost. Der var noget billig ost til 14 kroner, men jeg kunne ikke finde det. Så lad os pakke ud. Så det bliver bare sådan meget stille og roligt, da jeg bare ligger i min seng og ser tegneserier. Og så videre det der Tintin. Så vil jeg finde noget på Netflix for børn. Og jeg har ikke set de der mange af de allerfleste moderne Disney, har jeg ikke set. Men det er så også gæng. Jeg har købt 4 mølboller. Jeg gemmer lige til det pludselig at åbne. Holder sig jo flere måneder. Og den her holder sig til 8. april. Den holder sig til 19. april, og vi er jo 11. februar, så er det ikke noget, der haster. Det haster ikke med at åbne. Lad os bare lægge dem ind her. Vi har så købt 4. Den koster altså kun 2 kroner stykke. Jeg har tænkt på at prøve at lave sådan nogle mini-burger. Altså hvis man køber sådan et par kød med 500 gram, så kan man dele dem over i 6 dele. Og så lave sådan nogle små flade hamburger. Og så senap ketchup. Og så noget stykke salat og en 2 skiver tomat på. Så prøve at lave sådan nogle møllehjule-burger. Det skal vi ikke nu. Så har jeg prøvet noget nyt. Køb sådan et fladbrød her til 7 kroner, fordi man behøver sig altså ikke pålæg. Man kan sagtens spise brød bare sådan her. Altså man kan lave vand og brød.
Det her er der sådan noget sesamkerner på. Jeg vil lige prøve at spise den her sådan her. Ikke lige nu, fordi jeg vil have sådan en ostebolle. Altså man kan sagtens, som cykler afsted, man kan sagtens have sådan en med her. I rygsækken, man tænker også på, at jeg skal have min rygsæk. Jeg skal også have sådan en, sådan lidt plastikbærer. Eller sådan en her. Når cykler skal have sådan en med, jeg kan have noget brød eller andet i. Jeg skal have sådan en plastikbærer. Prøv en isenkram og se, hvad de har sådan madkasser. Jeg har da i hvert fald den her nu, men når jeg kommer op, begynder at komme mere udgang, så skal jeg forbi en isenkrammer og købe en ny. Altså skal jeg være sådan lukket, når ligger rygsæk, det skal være sådan, der er lukket. Og så købe nogle brede elastikker også. Ja, så købt fire, de koster så 5 kroner stykke, de her. Altså behøver ikke noget pålæg, man sagtens bare spise dem sådan her. Det smager fint, der er sådan noget ost på. Man kan få noget, der er en lille smule tomat på. Man kan få forskellige brød. Og så kunne man jo lægge et stykke skænke imellem her. Det kunne man skal ikke nu. Dem spiser jeg bare, som de er her. Det er lidt anderledes. Nå, der er sådan et Lego-klods-sæt her. Hvis jeg skal købe nogle af dem med legetøj på, så skal der være, når der er sådan små Lego-sæt, for det er sådan noget, folk samler på. Altså om 10 år kan du ikke få fat på det der sæt. Kommer ind på, om det er et standard sæt. Jeg har ikke, så skal man til at være en skal til en legetøjsbutik og få fat i legetøjskataloger så. Nej, man kan prøve at gå ind på lego.dk eller sådan. Så hvad de har sådan noget online katalog om deres sæt med deres nummer og sådan. Man kan søge, man kan sikkert også søge Lego. Og så skrive det der nummer der. Nej, jeg tror man kan skrive Lego. Lego og så 30585. Den del af et Lego City Set. Jeg fik købt to brune sovs, som vi lige skal have et bag her. Lad os lige få smidt dem ind her. Så, men fik købt fire mere saft. Lige fjernet den taske her. Skal også have lukket her. Skal også lige have den trøje en lille smule. Fordi jeg er en lille smule svede på ryggen her. Skal også have nogle flere af de der poser her. Men jeg kan altså ikke gøre alting på en gang. Jeg må tage gang en ting ad gangen. Jeg render også rundt med det her kamera her. Jeg har heller ikke fået... lad os få den åndssvage. Jeg skal lige, fordi jeg er ved at besvede på ryggen, skal lige have den af her. Lad mig lige få de der plastikbukser af her også. Jeg skal lige få min shorts på. Altså, jeg er lige kommet ind ad døren. Jeg skal heller ikke få sat min sko på plads, når jeg skal have. Det kan tage mig 10 minutter at komme ind og børne, altså. Inden jeg har færdig, jeg skal også have vasket hænder og alt muligt, jo. Men jeg kunne kun gøre én ting ad gangen, ja. Så nu klokken er 10:10.
som i dag er så set færdig nu. Jeg vil lige lukke her, jeg har luft ud. Over en time. Den sol er jeg gået væk nu. Og jeg har ikke noget varme på. Lad mig lige redde mit Randers Sandblad ind her. Lad os lige få det væk her, inden jeg spiller vand og en mulighed, så man kan kigge på det senere her. Nej, jeg skal have det læst, men jeg har ikke sovet nat her. Det er et for sjov skyld, jeg har købt. Det er Randers Sand nummer... Ja, det er nummer 6 og 2000. Nå, ved du hvad? Hold op, hvad er det for noget? 2021. Det er jo gammelt, jo. Så må de have skrevet 10. februar 2022, er det ikke det? Er det mig, der blander hele sammen med, er vi ikke 2022? Det må vi være ærte. Det tror jeg, vi er. Der er der sket noget andet der nu. Det der, så skulle det være et år gammelt, det der. Nej, jeg mener, vi er 2022, der er vi også 2022. Jeg ved ikke, hvorfor de skriver 2021. 74. 20. årgang. Årgang er rigtig nok. De har så bare skrevet forkert 2021. Yes, men lad os prøve at gøre det færdigt. Jeg er slet ikke færdig nu, ja. Lad os lige få pakket de boller ned her. Jeg må lige købe 2-3-4 stykker af de her osteboller. Nå, hvis jeg godt kan lide dem, jamen, så køber jeg jo bare dem, ja. Så skal jeg jo købe dem, ja, så lige så mange jeg har lyst til. Det koster dem 5 stykker, så det er 44-20 kroner, mand. Hvis jeg nu godt bare kan lide dem, så er det jo bedre, at jeg fylder min mave med det her. Hvis jeg kan lide at spise de der osteboller, som de er der, så er det dem, jeg køber. Lad os lige få fire de saft her på plads. Så skal jeg bare købe fire saft mere, så har jeg til varmesmutter. Men cola kan jeg blive ved med at slippe hjem, jo. Men nu står 12 liter cola derude. Så lad os lige komme ud og vaske hænder. Det er mit brød her. Jeg skulle have købt en mælk med. Vi kan også bare stoppe videoen nu. Så vi skal lige bruge 5 minutter mere til at ordne alle mulige småting.